Velkommen til NPS News. En lang dag er ved at være omme. I løbet af dagen der har flere forskellige klasser haft førertrøjen. Vi talte med en af de klasser, der sidst på eftermiddagen for alvor rykket frem på pointtavlen. Sådan her lød det fra Brønderslev Gymnasium. Jamen, det skyldes der selvfølgelig en meget stor produktivitet blandt de elever, der nu er til rådighed. Og så skyldes det, at vi på forhånd har organiseret vores arbejde rigtig godt hjemmefra. Vi begyndte i går med at organisere og sætte ud i forskellige arbejdsgrupper. Sådan at der ikke har været så meget snak her i starten af dagen, men at alle ligesom har kunne gå til stålet med det samme. Og så skyldes det jo selvfølgelig også, at vi har fundet en fantastisk god alliancepartner på Thisted. Ja, for jeg skulle lige til at spørge, hvilken indflydelse har det haft? Jamen, det har selvfølgelig åbnet nogle nye vinkler på vores problemstillinger, vi har haft i vores hovedopgave, og åbnet nogle nye synspunkter. Hvad vil I så gøre for at blive ved med at skovle point ind? Jamen altså, vi går selvfølgelig efter at få lavet så mange ekstra opgaver som muligt, få lavet dem så godt som muligt. Vi har en del musikere i vores klasse, så vi håber der at kunne få scoret en del point på en god slagsang, som vi får sendt afsted her inden klokken 6. Og ja, ellers så arbejder vi stærkt mod vores samlede produkt fra alliancen. Hvilken alliance ser I PT som jeres største konkurrent, og hvorfor? Jamen, der er der den med VUC'erne fra Hjørring, ja. De har da i hvert fald skovlet nogle point sammen. Vi har spilleder Katrine Mørk i studiet. For Katrine, hvis vi nu skal gøre status over i dag, hvordan synes du så, at det er gået? Jamen, det startede meget hektisk. Der var mange, der havde lige lidt svært ved at komme fra start og finde ud af, hvilke hold var det, hvor skulle de sende deres ting hen. Men da de fandt ud af det, så er det gået rigtig godt. Der har været meget entusiasme, og der er kommet rigtig mange opgavebesvarelser, også mange flere, end vi havde håbet på. Så der er lavet noget. Hvis du nu skulle give dem et godt tip sådan i forhold til i morgen også, altså sammenlignet med i dag, et eller andet, de skal være opmærksom på, hvad kunne det så være? Jamen, i morgen der skal de stadig samarbejde. De skal møde deres alliancepartner for første gang. Det må de jo kun set via web, eller hvordan de nu har snakket sammen i dag. Så de skal finde ud af, hvordan de nu skal arbejde sammen på de 5 spor med deres alliancepartner. Og hvordan, som du, det har været en hektisk dag, den startede i hvert fald hektisk. Hvordan bliver i morgen? Får de lov til at læne sig tilbage der? Nej, det gør de ikke. I morgen bliver anderledes. Men der er stadig op til 300 point at tjene i morgen formiddag, inden vi finder finalisterne. Så der skal være kamp om de sidste point. Og nu har vi har jo løbende i dag fulgt med i sådan pointstillingerne. Og der er jo mange af de samme, der sådan ligger i top. Altså, hvor meget kan det rykke sig i løbet af i morgen? Jamen, det kan rykke så meget. Som sagt er der 300 point at kæmpe om. Og det er en meget anderledes opgave i morgen. Så hvem der lige vinder der, og hvem der kommer bedst fra start der, det kan vi slet ikke forudsige nu. Så der er ikke nogen grund til at give op i hvert fald? Nej, det vil være dumt. Men det tyder altså på, at I også kommer til at svede igen i morgen. Så hvis I sidder derude og lige savner lidt motivation, en lille pep-talk, så prøv at se med her. Bekymrer jer om hinanden, og bekymrer jer om miljøet, og støtte hinanden, bakke hinanden op, tale sammen. Hvis de får lavet noget godt, så er det også dem selv, det kommer til gode. Og så ja, selvfølgelig samarbejde, det tæller jo altid. Lad være at kigge på de ting, som ikke virker, men find de ting, der virker, og så kør på dem. Vær stolt af jeres by. Så må de jo studere hårdt og huske, at det er en leg og gøre deres bedste og sørge for, at fællesskab det går godt, og man har det sjovt med hinanden. Opskriften på succes, det er, at man finder ud af, hvad det er, man gerne vil, og så kæmper man for det. Og så bringer vi en vigtig meddelelse. I morgen kl. 9 har I deadline på jeres allianceforslag. Det allianceforslag skal sendes til Charlotte Damgaard, og det er vigtigt, at I husker at vedhæfte et link til jeres YouTube-præsentation. Det hele det skal sendes til cd@rn.dk. Vi slutter af med fotos og videoklip fra en hektisk første dag.
Vi ses igen i morgen.